Nu er der så gået en dag, og jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan det ser ud med en spørgeskemaundersøgelse. Så jeg går ind og logger ind med min e-mail og mit password. Log ind. Jeg kan se, at der er 4, der har besvaret min undersøgelse. Jeg klikker på undersøgelsen og får en statistik, hvor jeg kan se, hvornår at de forskellige personer har besvaret. Jeg kan gå ind og se en statistik på min undersøgelse, hvordan det ser ud med svarene, hvor jeg kan aflæse mine spørgsmål og se, hvordan svarene fordeler sig. Jeg kan også få mine svar over i Word. Jeg klikker på Word-ikonet. Og har dermed en standardrapport, som jeg kan forholde mig til hurtigt. Og vælge, hvornår jeg vil anvende den. Meget simpelt. Hurtig adgang til informationer.